Hej og velkommen tilbage. I dag skal vi snakke om primer, og det her er et emne, jeg får rigtig mange spørgsmål om, fordi det kan godt være en lille smule forvirrende. Så i dag vil jeg gå igennem nogle forskellige typer primer, hvad de gør og hvorfor man overhovedet bruger dem i første omgang. Dagens video kommer kun til at handle om ansigtsprimer. Der findes også primer til øjenvipper, øjenlåg, læber, alt muligt andet. Men videoen vil simpelthen blive for lang, hvis jeg skulle inkludere alle dem. Så hvis I har lyst til at vide lidt mere om det, jeg skal lave en video om det, altså andre slags primer, så må I meget gerne skrive det til mig, fordi så vil jeg da forberede sådan en. Men i dag skal vi snakke om ansigtsprimer, og der er nogle forskellige, alt efter hvilken hudtype du har, hvilken funktion du vil have, din primer skal have. I bund og grund betyder det at prime sit ansigt, at man forbereder sit ansigt til det, man efterfølgende vil komme på. Oftest er det en foundation, og du vælger primer alt efter hvilken hudtype du har og hvilket problem du gerne vil adressere. Den mest kendte form for primer er nok den, som er silikonebaseret. Jeg har to slags. Jeg har en fra L'Oreal, det er deres Magic Perfecting Base, og så har jeg en fra Tarte, som hedder Clean Slate Poreless Perfecting Primer. Og de her, det er bund og grund en hel masse silikone. Jeg kan lige prøve at vise jer teksturen engang. Sådan her ud. Og når du smører den her ind i huden, så kommer huden til at føles som silke, meget blød. Det en silikonebaseret primer gør, det er, at den lægger sig simpelthen i alle ujævnheder, du har i huden. Så hvis du eksempelvis har forstørret porer eller rynker, eller af en eller anden grund har en meget ujævn hud i teksturen, så vil en silikonebaseret primer kunne gå ind og lægge sig som et lag, som gør huden langt mere jævn. Det er godt, når du skal have foundation på. Det er fordi, det betyder, at din foundation lægger sig langt mere jævnt på huden. Den falder ikke ind i de små fine linjer, man kan have i ansigtet, eller sætter sig i hudens porer. Du skal bruge mindre af din foundation, netop fordi, at huden får et mindre overfladeareal på den måde. Det eneste problem, jeg godt kan se ved de her silikonbaserede primer, det er, at ofte så føles de meget tunge at have på huden, og jeg føler ikke, at man kan arbejde sin foundation lige så godt ind i huden med dem. Så du skal være klar på at sidde og tone din foundation ind i huden længere tid, end du ville på eksempelvis bare bar hud. Fordi der netop er det her lag mellem huden og din foundation, som det hele skal blandes sammen med. En anden ting med de her silikonbaserede primer, det er, at når du påfører dem, så skal du altså ikke sidde og knuppe den ind i huden. Du skal egentlig bare påføre dem i sådan bløde bevægelser, smoothe dem på, hvis du forstår, hvad jeg mener. Silikonbaseret primer kan så også have forskellige funktioner. Udover at udjævne hudens tekstur, så kan den eksempelvis få din foundation til at holde længere. Det gør den her fra Tarte, hvorimod den her fra L'Oreal, jeg synes ikke, den forlænger holdbarheden af min foundation særlig meget. Den er bare med til at udjævne hudens tekstur. Primer som dem her kan også bruges helt alene, hvis du for eksempel ikke kan lide at have foundation på, men gerne vil have, at din hud skal se lidt lækre og lidt mere babyblød ud. Så bare kom et lag af dem her på, for de er nemlig gennemsigtige. Primer som dem her kan bruges til stort set alle hudtyper. Personligt så bryder jeg mig ikke om at bruge dem om sommeren, når jeg har fedtet hud, fordi jeg føler simpelthen, at al den silikone blokerer min huds porer, og at jeg faktisk bliver mere fedtet. Ingen af de her primer lover at mattere huden, der skal du have fat i en anden slags primer. Der findes silikonbaserede primer, som også lover at mattere huden. Jeg synes bare ikke, det er det bedste til formålet. Der kan jeg bedre lide nogle gel-baserede primer. Medmindre du har meget fedtet hud, så synes jeg, at alle kan bruge den her slags primer. Især folk med tør hud måske, fordi den kan dække det tørre der, sådan så når du kommer din foundation på, så får du ikke ribbet op i de tørre flager på din hud. Så det her er en meget bredt favnende form for primer. Jeg har en anden slags primer her, og det er en glødgivende primer. Den er fra L'Oreal, og det er deres Lumi Magic Base. Det her, det er en lidt anden form for primer. Det er ikke en, som lover at få din foundation til at holde længere, eller give din hud en flot tekstur. Den her primer giver huden en rigtig fin glød, og forbereder dermed huden på ikke at se kedelig ud, selvom man kommer en foundation ovenpå. Så den her har simpelthen en helt anden funktion, end eksempelvis den her har. Den her fylder over hudens tekstur ud, men den her giver glød. Så den kan være god til folk, der måske føler, at deres hud ser en lille smule kedelig ud, lidt gammel ud. Folk med meget tør hud, der godt kunne tænke sig et ordentligt boost. Og endvidere så kan den her bruges både under og over makeup. Jeg bruger den oftest faktisk bare over makeup. Jeg kan prøve at pumpe lidt ud her. Det er sådan en perlemors hvid væske, og når du smører den ud, så kan du se, så efterlader den en rigtig fin skær på huden, der skinner en lille smule. Så det jeg gør, det er, at jeg bruger den faktisk som creme highlighter og lægger den øverst på kindbenene her,
for ligesom at skabe lidt løft, lidt dimension og lidt glød til mit ansigt. Det her er igen en primer, der kan bruges på rigtig mange forskellige måder. Jeg vil anbefale den igen til alle. Alt efter hvor kedelig og trist din hud ser ud, kan du bruge den under og over makeup eller begge dele. Hvis du har tør hud, kan du sagtens slippe afsted med at bruge den i hele ansigtet under din makeup. Men hvis du har fedtet hud eller kombineret hud, så vil jeg måske anbefale dig, at du kun påfører den de steder, du gerne vil have highlightet. Hvis du har normal hud, så er du heldig, så kan du bare gøre med den lige præcis, så du passer dig. Men det her er en anden slags primer. En tredje slags primer er egentlig ikke en primer i klassisk forstand, men så alligevel, fordi den forbereder jo huden på at få foundation på. Og det er bare en ganske almindelig ansigtscreme, fugtighedscreme. Det kan være lige præcis, hvad du har derhjemme. Det kan også fungere som en mere glødgivende base, lidt eller den her som før. De fleste ansigtscremer har dog bare ikke glimmer i, som den havde, den primer jeg viste før. Hvis du kommer en ansigtscreme på, og så din foundation lige på bagefter, så får du den der lidt farvede dagcreme-effekt, som gør foundationen mere naturlig på huden, og det at du blander den med nogle af de olie- og fugtgivende ingredienser i ansigtscremen gør, at din foundation automatisk bliver mere glødende og naturlig at se på. Desuden så kan den her fungere super godt som en primer for piger med normalt til tør hud, eller også piger med kombineret hud. Læg den ude på kinderne for ligesom at fugte huden rigtig grundigt til foundation kommer på, så man er sikker på, at foundation ikke sætter sig i nogle tørre områder på huden. Som sagt, så behøver en primer ikke hedde en primer for at være en primer. Så længe det er et produkt, der forbereder huden og forbedrer huden før påførelse af foundation, så vil jeg faktisk kategorisere det som en primer. Den sidste slags primer, jeg vil snakke om i dag, er en hybrid primer, og hybrid betyder, at det er sådan et mix mellem to ting. Og den her slags primer er altså et mix mellem hudpleje og en primer. Og det mest kendte eksempel er nok Clarins Beauty Flash Balm. Det her det er ikke den fulde størrelse, det er bare en lille prøvestørrelse, jeg har for at vise jer i dag. Det her det er en primer, som faktisk minder lidt om den silikonbaserede. Den har dog hudplejeingredienser i sig. Den kommer ud lidt mere som en almindelig creme, men den skal ikke knuppes ind i huden. Den skal også kun smoothes hen over huden, præcis som den silikonbaserede primer gør. Den her forbereder huden på den måde, at den sammentrækker hudens porer og lysner op. Så den giver huden et lidt mere perfekt udseende. Plus den arbejder simpelthen på at minimere eksempelvis pigmentpletter. Så her har vi altså noget, der både forbereder huden på foundation, men også samtidig giver resultater på den lange bane, altså et kombineret hudpleje og primer produkt. Præcis det samme gør sig gældende for den her fra Beauté Pacifique, der er en helt ny lancering. Det er deres Serum Paradox, og det her er faktisk en olie, det er ret specielt. Den kommer med en pipettefunktion her, og så drypper man bare olien ud i ansigtet og smører den ind. Og den her primer, eller olie, hvad du vil kalde det, har hudplejeegenskaber i form af en masse antioxidanter, og som modvirker det rødme i huden, samtidig med, at det forbereder huden på foundation. Den fugter rigtig godt og sørger for, at foundation ligger så langt pænere, men den reducerer også noget af den rødme, du har i huden, sådan så du kan slippe afsted med eksempelvis kun at bruge en farvet dagcreme eller en BB-cream, eller generelt bare en foundation med lavere dækning. Den kan også godt bruges som et almindeligt hudplejeprodukt, eksempelvis som serum under din dagcreme, eller for mit vedkommende er den faktisk så fugtgivende, at jeg kan bruge den som en nat- eller dagcreme. Som I kan se, så er der en masse forskellige primer, alt efter hvilket behov man har, og en primer behøver ikke nødvendigvis kun være en, der får din makeup til at holde længere. Den kan sagtens gøre din hud mere perfekt på andre måder, eller hjælpe dig på andre områder, end bare at få din foundation til at holde længere, eller påføre lettere. Jeg har personligt ikke en matterende primer. Jeg bryder mig ikke så meget om det meget matte look, så det gør jeg mig ikke så meget i. Men der findes nogle rigtig gode derude. Jeg ved blandt andet, at MAC har en, hvis du godt kunne tænke dig at prøve en mere matterende primer. Personligt kan jeg klart bedst lide hybridprimerne, altså dem, som både har primende effekter, men også hudplejeegenskaber. Og det er simpelthen fordi, jeg bryder mig ikke om de der meget silikonbaserede primer. Jeg føler ikke, at det får min foundation til at ligge pænere. Jeg kan rigtig godt lide, at produkterne gør noget for mig på den lange bane også, og det gør de her. Især den her fra Beauté Pacifique er jeg meget imponeret over. Jeg kan med det samme se, at den fjerner noget af den rødme, jeg har tendens til at få
ude på kinderne. Det gør, at min foundation er langt nemmere at arbejde ind i huden, netop fordi huden får et godt fugtboost inden. Så jeg er sikker på, at der ikke er noget, som den her foundation ligesom kan sætte sig til. Jeg føler, at det her det er en primer, som alle kan bruge. Den fugter tør hud godt, og til fedtet hud kan den også være rigtig, rigtig nyttig, fordi den tilfører din hud noget af den olie, som din hud ellers selv vil producere. Og hvis du tilfører din hud olie, så er det dig, der tager kontrollen, og dig, der bestemmer, hvor meget olie, der skal på din hud. Så på den måde, så vil du måske endda kunne opleve, at du er mindre fedtet. Så det her, det er klart en primer, jeg kan anbefale til alle. Den er så også rimelig dyr, men jeg har brugt den her i flere måneder, og jeg har ikke brugt mere end det her. Jeg er meget, meget imponeret over det her produkt. I hvert fald, jeg håber, at den her video gav et lille overblik over ansigtsprimer og over, hvilke primer man kan bruge til hvad. Jeg regner med at følge den her video op med et blogindlæg, hvor jeg repetere nogle af de her ting, jeg har sagt i dag, for at overskueliggøre det. Fordi jeg synes godt nok, jeg er kommet med mange informationer. Så hvis du ikke gider at sidde og se hele den her video en gang til, hvis du er i tvivl om noget af det, jeg har sagt, så vil jeg smide et indlæg på min blog, som omhandler ansigtsprimer også. Det er lidt nemmere at slå op i og lidt mere overskueligt. Jeg håber, at den her video var hjælpsom og gav et lille overblik. Tak fordi du så med. Stay beautiful. Hej!